Jeg har nu ringet til forstanderen på Djursland Folkehøjskole, Frans Torstensen, for at høre nærmere om skolen. Hvad er en højskole? Ja, en højskole er jo en skole, hvor man ikke har eksamener og prøver og pensum og sådan nogle ting. En højskole er et sted, hvor man lærer for at lære, og hvor man laver undervisning for undervisningens skyld. Så man kunne også sige det sådan, at en højskole, det er sådan en skole, hvor man kan lære det, man ikke lærer andre steder. Hvad er det særlige ved Djursland Folkehøjskole? Ja, det særlige ved vores højskole, det er jo, at vi også har plads til psykisk udviklingshæmmede og handicappede unge mennesker og mennesker i det hele taget. Det tror jeg nok, at jeg må sige, det er det særlige for vores højskole. Hvor længe har højskolen eksisteret? Djurslands Folkehøjskole, den åbnede i 2002. I januar 2002 startede det første hold, og så har vi ellers haft elever lige siden, så vi er cirka 7 år. Hvem kan gå her på højskolen? Ja, på Djurslands Folkehøjskole, der kan alle gå. Og når vi siger alle, så er det jo selvfølgelig fordi, at vi er en ganske almindelig højskole. Men det, der alligevel er noget særligt for os, det er det, at langt de fleste af vores elever er psykisk udviklingshæmmede. Hvor kommer eleverne fra? Eleverne på højskolen her, de kommer fra hele landet. Og vi har endda indimellem også haft elever fra Færøerne. Men ellers så kommer de fra Skagen til Bornholm. Ja, alle steder fra i landet. Hvad kan man lave på højskolen? Ja, altså på vores højskole er det sådan, at vi har 2 forskellige linjer. Vi har noget, vi kalder en udtrykslinje, og det er der, hvor man lærer at udtrykke sig. Altså her arbejder man med krop og sjæl, hjerne og hjerte, og laver tegninger, maling, sange og instrumenter, og komedie og teater, og alle mulige former for sådan kreative udtryk. Det arbejder man med på udtrykslinjen. Så har vi så også en slankelinje. Nogle af vores elever, eller faktisk en del af vores elever, har som mål, når de kommer på højskolen, at de gerne vil tabe sig. Og så prøver de et slankekursus på Djurslands Folkehøjskole. Og der arbejder man jo med at få viden og inspiration til at ændre sin livsstil, samtidig med, at man også får mulighed for at nedbringe sin vægt. Så der lærer man om sund kost og hvor meget man må spise og kalorier og så videre, og så arbejder man med træning, altså fysisk udfoldelse og fitness og aerobic og fodbold og håndbold og så videre, så videre. Sådan nogle ting. Så har vi jo også en fodboldskole på højskolen. Hvordan går det med jeres nye fodboldskole? Ja, det går rigtig godt. Der er 10 der spiller fodbold nu, og som jeg havde sagt arbejder med fodbold, men de træner i hvert fald 3 gange om ugen, hvor de spiller, og så har de jo selvfølgelig også undervisning i spillets regler og taktik og teknik og så videre. Og så spiller de jo, altså træner de jo på selve fodboldbanen, og indimellem spiller de jo kampe mod andre hold. Hvor mange er der plads til på jeres lange kursus? På vores lange kurser har vi plads til 40 elever. Hvor mange elever er der lige nu? Lige nu er vi 30 elever. I sidste uge var vi 45, fordi der havde vi et spændende projekt, der hed Skal vi være venner? Og der var der et bofællesskab op fra Nordjylland, faktisk fra Brovst, som havde valgt at tage på højskole en uge, i stedet for at tage på udenlandsrejse her til sommer. Så havde de valgt at tage på højskole en uge med hele bofællesskabet, og det var rigtig hyggeligt. Så der var vi faktisk 45 på højskolen.
Hvad for slags sommerkursus tilbyder I? Her til sommer, der har vi et kursus, der hedder Smag på det sunde liv. Og det er lige præcis igen til dem, der har lyst til at få sådan en indsprøjtning til at ændre sin livsstil gennem dans og idræt og tilberedning af sunde og spændende salater osv. Så vil man få indblik i, hvad det kræver for at få ændret sin livsstil. Så der har vi et sommerkursus, der hedder Smag på det sunde liv. Og så har vi også en sommerhøjskole eller et sommerkursus, der handler om musik og kunsthåndværk. Og det er sådan et sted, hvor man kan udfolde sine kreative evner sammen med andre. Og så har vi endelig et kursus, der handler om cirkusteater. Og det er sådan en blanding af cirkus og teater. Og så har vi endelig 7 dage, altså en uges kursus med rollespil og middelalderen. Og til allersidst, så har vi et familiekursus, som handler om teater, men altså, hvor det er hele familier, altså far, mor og børn, eller at et ungt menneske tager sin familie med, eller sin søskende, men det er altså sådan en mulighed, man har for, at en hel familie kan tage afsted på sommerkursus. Det vil det være rigtig egnet til. Hvor længe kan man gå på højskole? Jamen altså, der er jo sådan set ingen grænser for, hvor længe man kan gå her. Vi har haft elever, som har gået her faktisk 3 gange. Men det vigtigste er, at så længe man er på højskolen, at man får noget ud af det, at man lærer noget, og at man kan bruge det og komme videre i sit liv. Det er det vigtigste. For nogen tager det et halvt år at komme dertil, og for andre tager det måske 1 år. Altså måske er man på ophold 2 gange. Men det er altså ikke, det er lidt forskelligt, men der er ingen grænser for, hvor længe man kan være her. Det vigtigste er, som sagt, at man får noget ud af det, så længe man er her. Vi er jo en skole. Hvad koster det at gå på skole? Det koster 1.300 kroner om ugen at være på højskole, altså på de lange hold. Og det er med det hele, altså det er med mad og værelse og sengelinde og håndklæder og fuld pension. Det er med alle ting. Og så betaler man 150 kroner om ugen til materialer, og så er der endelig et tilmeldingsgebyr på 500 kroner. Men det er det koster. Sommerkurserne er jo lidt nogle andre priser. De koster at komme på sommerkursus. Det koster 3.000 kroner for en uge. Hvordan kommer man til og fra skole? Jamen, det er sådan, at alle vores elever, de kommer sådan set hertil med tog til Aarhus Banegård, og så har vi en bus, hvor vi så henter vores elever på Aarhus Banegård, og så kører vi sammen ud på højskolen, som ligger ude på Djursland. Og det samme, når vores elever skal hjem på hjemrejse, ja, så kører vi sammen i samlet flok her fra højskolen, og så er der en lærer, der er med eleverne ind på banegården, og så hjælper læreren og DSB-personale eleverne med at komme på de rigtige tog, og også at komme af på de rigtige steder. Så rejserne frem og tilbage fra højskolen, det foregår helt uden problemer. Hvordan får man plads på højskolen lige nu? Ja, hvis man gerne vil på højskole, så ringer man her til højskolen på vores telefonnummer, som er 87 52 91 20, eller også går man ind på vores hjemmeside, som hedder www.djfh.dk. Der på vores hjemmeside er der tilmeldingsblanketter, men ellers så ringer man bare til højskolen og snakker med os om, at nu vil jeg gerne på højskole. Så finder vi ud af det. Ja, og jeg siger dig tak. Ja, selv tak. Fordi vi måtte tage din tid. Det må de rigtig gerne. Jeg siger nu farvel og tak. Dette indslag er lavet af Carl Albert Nielsen.